Hvis jeg ikke var med her i Sticks & Strings, så tror jeg, jeg har engang gået til basket, så har jeg måske valgt det i stedet for. Sticks & Strings er et kammerorkester for unge, klassiske Suzuki-elever, der har nået et avanceret niveau. Violin, bratsch, cello og kontrabas bliver akkompagneret af pianist Irene Hassager. Eleverne er i alderen fra 10 år op til start 20'erne og ledes af Claus Kanneworf. Ensemblet startede i virkeligheden med et problem. På musikskolen mærkede vi, at teenagerne trængte til noget nyt og noget anderledes. Repertoiret var før enstemmigt og udelukkende klassisk musik. Hvad nu hvis de spiller flerstemmigt, sådan så at de har større ansvar for deres egen stemme, og vi derved kunne få dem tændt på ideen igen. Så kan vi også udvide med måske nogle flere stilarter. På Suzuki-metoden er det meget sådan klassisk musik, man spiller. Men i Sticks & Strings er det både tangoer og filmmusik, og det er rigtig sjovt at prøve noget nyt. Det har sådan givet mig et ekstra pus. Jeg tror, hvis jeg ikke havde startet i Sticks & Strings, så jeg ville slet ikke være på det niveau, som jeg er kommet op på. For mig har det været en stor gevinst socialt at spille med i Sticks & Strings. Karrieremæssigt har det også en stor betydning, fordi det er jo en virkelig god musikalsk opdragelse at være med. Jeg er meget blevet bedre til bladlæsning. Der er virkelig sket meget på det her 1,5 år. Claus og de andre at spille med i et orkester har virkelig lært mig noget og virkelig givet kræfter til mine musikalske evner. Og publikum nyder de unge menneskers indsats, når Sticks & Strings giver koncert. Jeg synes, det er meget sjovt, både valg i musikken og det her, det unge teenager, der faktisk bruger deres tid på at spille klassiske instrumenter. Det orkester, vi har i dag, spiller nogle temmelig avancerede satser med solist indimellem, hvor de unge mennesker skiftes til at spille solodelen. Noget, der er også utrolig vigtigt for os, er samarbejdet med vores søsterensemble Teen Strings i Aarhus under Aarhus Musikskole. Og vi har også nogen, vi har nært samarbejde med i Guldborgsund Musikskole, med hvem vi også laver koncerter jævnligt. Jeg har en drøm om, at ensemblet kan være et samlingspunkt for mange musikskoler, både lokalt, men også for Sjælland og også for Danmark, at vi kunne lave nogle projekter, som kunne samle en masse unge mennesker